ønsker en HR-chef, som formår et bredt samarbejde med vores 7.500 medarbejdere og 400 ledere. Vi vil have en HR-chef, som er ambitiøs både på organisationen, men i lige så høj grad på egne vegne. Vi ønsker en HR-chef, som markerer sig ved sin tilstedeværelse i det daglige. Kom indenfor. Jeg er rigtig glad for at være her i HR-afdelingen. Det er en afdeling med spændende, udfordrende arbejdsopgaver, men hvor vi også kollegavis er rigtig dygtige til at spare med hinanden, så vi selvfølgelig får løst vores opgaver på bedste kvalificeret vis.